Jeg havde jo Mick Øgendahl herinde i første show, vi havde. Ja. Og der fortalte han en historie om dig, der var lidt starstruck. Ja, jeg hørte det godt på. Over Nicolai Likos. Ja. Er det en rigtig historie? Ja. Eller er det bare... Ja. Ja. Jamen, det er det. Men fortalte han også, at de efterfølgende historier, gange jeg møder ham, hvor jeg sådan ligesom prøver at ligesom sådan... Hey, du må sgu lige undskylde sidste gang, jeg var lidt mærkelig. Nej. Nå, det er fortsat 4 år. Men jeg ved ikke, hvad jeg synes, han er ret cool. Hvor du lige sagde, var det ikke akavet sidst? Nej, jeg sagde, du må sgu undskylde det der med, at jeg, for jeg får sagt, at jeg har fået anmeldelser for noget, der ikke er blevet... Altså, der ikke har fået premiere endnu, ikke? Ja. Der får jeg sagt, kæft til nogle gode af mig. Tillykke med dem. Ja, ja. Vi har ikke haft premiere mere. Åh, I har. Må jeg gætte? Må jeg gætte? Ja. Så siger du undskyld, og så siger han, det kan jeg ikke lige huske. Ja. Og så inde, og så de andre par gange, så har det været sådan noget med, hvor jeg siger, prøv at høre, jeg vil lige sige, så siger han, nu holder du kraftet med kæft. Ja, den er god. Du har ret, jeg skal holde kæft. Det skal noteres, og så husker jeg til næste gang. Og så næste gang. Du kan huske, vi snart. Ja, ja. Og det, jeg kan stadig huske det. Jeg skal holde kæft. Men den fortalte han, ja. Mixen. Ja. Det gjorde han jo faktisk uden at spørge mig, om det ville gøre ondt på mig. Ja. Inde i sjælen. Og det gør det faktisk. Ja. Så jeg kan da fortælle en ond historie om Mick. Ja! Men den er egentlig ikke ment ond. Det er bare, det, jeg har 2-3 yndlingshistorier om Mick. Og de er alle sammen nogen, som jeg synes altså sådan beskriver ham vildt godt. Jeg er den overbevisning, at Mick er bygget op af sjovhed. Altså, ja. der er en, der har stået med en skål med sjovhed, og så er de bare startet, og så er de bygget op, og så er de ikke brugt så meget. Men... Det kom jeg lige på. Og så har de så fandt sig, han er jo virkelig, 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 virkelig en sjov mand. Han er virkelig også sjov privat, ikke? Mm. Og han er jo... Og der er den der lille historie om, at da han var dreng, og han skulle hjælpe sin far med noget, de skulle bygge, og så er Mick en møgeunge, og den gider ikke hjælpe til. Ja. Og så siger faren, du kan få lov til at være sømminister. Og så gør Mick sådan, åh. Jeg var ikke med sømminister. Og jeg synes bare, det beskriver Mick så godt. Ja. At han er sådan en lille sømminister, der bliver sådan, om det kan jeg. Det, ja. Altså sådan, når han fanger en... Det lyder også meget sejt. Ja, når han fanger en fisk med en harpun og kommer hjem i stuen, og så siger, at jeg er fanget, og den så... Ja. Nå, whatever. Men det var ikke den historie. Den historie, jeg vil fortælle, det er der, hvor han brænder en lille vorte af pikken med en loddekolbe. Ja. Er det bare en vorte, der tilfældigvis sidder på pikken? Prøv at høre. Jeg har fået det hele med. Jeg har hørt den nogle gange. Og jeg kommer til at fortælle en historie nu, hvor I sidder og tænker, ah, det er ikke rigtigt. Jo! Mick er alene hjemme. Thank God. Jeg kan sætte alene hjemme. Han er gået... Så nu sidder jeg lidt i tvivl, om han synes, det er for... Nå, okay, det siger jeg alligevel. Det er kun 600 mennesker. Ja. Jeg synes bare, det er så sigende om Mick, ikke? Altså, så har han opdaget en lille... Vi kan ikke bruge ordet vorte, fordi det ved jeg ikke, om det var. Lad os bare sige ordet gevækst. Ja. Det lyder værre. Ja. Det lyder faktisk værre. Det lyder værre. Og den her gevækst, den er så på pikken. Så han er gået derhjemme, og jeg prøver bare at forestille mig, fordi Mick, når Mick bliver lidt nervøs, så har han jo tilbøjelig til at gøre sådan her, så går han sådan her, ikke? Ja, ja, ja. Det og det er også hans gamle show, så går han jo meget sådan her, ikke? Så jeg forestiller mig, han går sådan her i sit hjem i Greve dengang, ikke? Så går han bare sådan her alene. Og så gør han, ah, det er rigtig loddekolben, ikke også? Og så er han kravlet op der til skabet. Nummer 2! Så har han fundet... Og who the fuck har en loddekolbe? Har du en loddekolbe? Nej. Hvor mange herinde har en loddekolbe? Åh, kæft, de findes ikke. Og jeg har leget med loddekolber, da jeg var lille, ikke også? Mm. Og jeg ved jo, for dem er der loddekolbe entusiaster. Den skal jo lige varme op, korrekt. Og hvor længe tager det, min ven? Og hvilken type loddekolbe det er. Så skal vi lige snakke om det. Hvad for nogle typer findes der? Hvad hvis det er en Black & Decker? Ej, hvis jeg kender Mick, Mick han kan sgu godt lide udstyr. Mick, han har købt den gode. Ja. Hvor længe varmer sådan en op? Jeg ved ikke. 3 minutter. Hvad? 3 minutter. Fint. Godt. Her går Mick. Bum, så er jeg bare dirk igen. Nå. Så skal man jo, så plukker man jo den der ind, ikke? Og så kommer man og venter på, den der lampe lyser grønt, når den bruger det. Så står han jo bare der og tænker.
er det virkelig rigtigt, det jeg gør lige nu? Og så gør han det geniale. Ja. Så går han sgu lige over og tager et glas, noget whisky. Ja. Hælder han det op, ikke? Bunder det. Lige for, ja. Lige for sådan lige at... Det er jo sådan noget, man gjorde i film, ikke? Når man skal køle noget. Ja. Står han der? Hvis man havde skudsår, eller... Hvis man havde skudsår, ikke? Jo. Kan jeg huske det der? Jo. Men ikke en gevækst. Ikke? Der drikker også... du altid rom. Det er også sjældent i de der Jason Stratton-film, de har en gevækst. Det er altid sådan noget med en kniv i armen. Hvad med en lille gevækst? Nå. Ja. Så er han jo jamen... Gud, det kan være, jeg misforstår. Det kan være, han er jo desinficeret måske med... Ja. Hvor mange af han har desinficeret noget inden for den sidste måned? Svær det i urinvejret, når man får... Og så har han jo bare... Altså, nu vejer jeg det jo sjovt nok ikke. Men så brændte han den sgu af. Og prøv at høre, det virkede. Altså, den forsvandt og kom ikke igen. Hvordan definerer man, at noget siger, virker? Jeg vil bare sige, han siger, at han har ikke haft nogen veje med en, men jeg synes, hans børn ser lidt mærkeligt ud. Nå, det er... Jeg vil lidt mærkeligt.